liv handler om at få bevidsthed, få klarhed omkring, hvad det er, der er vigtigt i livet for den enkelte. Hvordan det er i forhold til, hvor man gerne vil hen. Og begynde at arbejde på, strukturere på bevidstheden. I topledet eget liv handler om bevidsthed. Det handler ikke om ydre omstændigheder. Det handler om at få det bedste ud af det, der er. Flere grunde. Men først og fremmest, det er ikke vigtigt for alle. Det er vigtigt for dem, der søger noget mere. For dem, der søger mening. For dem, der gerne vil udvikle sig og gerne vil leve et liv med større passion og med større interesse for at søge. Det der er interessant. Og liv, jamen, det bliver man jo aldrig færdig med i virkeligheden. Så det vi lægger i at være topleder i eget liv er en vandring. Det er noget man begynder på. Og allerede ved at begynde på det har man jo taget første skridt mod at blive mere end man var dagen før.